En anden del af gipsfri energiændringen kommer så fra entropiændringen. Og her kommer så en hurtig introduktion til entropi, men vi kommer til at snakke mere om det senere. Så entropien er defineret ud fra den her ligning, hvor K er sådan set gaskonstanten. Den hedder Boltzmanns konstant, men det er bare gaskonstanten divideret med Avogadros tal. Så det vil sige, at den har enheder af energi per temperatur. Og så har vi W, som hedder multipliciteten her, og det er antal måder, man kan lave den samme tilstand på. Så for eksempel, hvis vi bryder en binding, hvor to AA-partikler sidder ved siden af hinanden, og vi bryder bindingen sådan, at de er adskilt, så har entropien siger noget om, hvor mange muligheder der er for at lave de her to tilstande. Så for eksempel i det her meget simple gittermodel, så er der 6 måder at lave den her tilstand på, hvor AA er sammen. Men der er flere måder, der er 15 måder at lave den her tilstand på, hvor A, de to A-partikler er separeret med mindst en og ofte flere af de her gitterpunkter. Så der er 6 her og 15 her. Og det vil så sige, at entropiændringen for den her proces, ikke, den er positiv, fordi det her tal er større end det her tal. En måde at opsummere det på, det er generelt at sige, at to partikler har mere entropi end en. Fordi der er flere måder at lave to partikler på, to adskilte partikler på, end der er måder at lave en partikel, hvor de sidder sammen. Og ligesom ved entalpien, så kan vi skrive entropien eller entropiændringen som tre eller fire bidrag. Vi har translation, rotation og vibration som før, og så har vi så noget, der hedder konformation i stedet for, der har med molekylet at gøre. Og vi skal nok komme tilbage på, hvordan de her forskellige ting bliver udregnet. Det vigtige lige i den her forelæsning, det er, at entropien stiger, når bindinger brydes. Og det kommer så primært fra den translationelle del af entropien. Så før var det for entalpien, var det molekyledelen, som vi kalder konformation for entropi, men nu er det translation for entropien. Og det kan vi så se her. Her er de forskellige bidrag. Konformation, translation, rotation og vibration. Og vi kan se her, at det er så for H2-molekylet, der bliver adskilt til to H-atomer her. Og her er det så den, langt den største bidrag. Og når vi bryder hydrogenbindingerne mellem to vandmolekyler til at lave to adskilte vandmolekyler, så kan vi også se, at translationdelen her er langt den største. Og den, der ligesom bestemmer foretegnet for en entropiændring. Så ændringen i standardentropi er positiv, og det er primært, fordi to partikler har mere entropi end en. En anden måde og ligesom at huske det her på, det er, at jo mere bevægelsesfrihed du har, jo større entropi har du. Så i de her processer, hvor vi laver to partikler, så har produktet mere bevægelsesfrihed, fordi der er to partikler, der flyver rundt, sammenlignet med en partikel, der flyver rundt i reaktanterne. Okay. Så her har vi den samme proces, som I så for entalpiændringen. Så vi har et molekyle, der kommer ind og binder via hydrogenbindinger. Og det spørgsmål, I så skal tænke over, mens videoen kører, det er, hvad sker der med entropiændringen? Er entropien højere for reaktant eller produkt?
Okay, er I klar? Her kommer svaret. Vi går fra to partikler til en partikel. Først er de adskilt, og så danner de så et par ved at lave hydrogenbindinger mellem hinanden. Og det vil så sige, at entropien falder, fordi produktet har en partikel, ja, og reaktanten har to partikler. Så her er det sådan set to partikler, og nu begynder bindingerne så at formes, og så bliver det reelt set kun en partikel. En anden måde at tænke på det, det er, at når flere og flere hydrogenbindinger dannes, så er der mindre bevægelsesfrihed end før de dannes. Så entropien